Men det er det, vi skal snakke om. Vi skal snakke om stoffer i dag. Det er det vigtigste. I skal holde jer fra stoffer. Jeg mener det, hold jer fra stoffer. I skal i hvert fald holde jer fra mine, ellers så smadrer jeg. Men helt seriøst, jeg kan ikke lide hårde stoffer. Altså for eksempel ecstasy, ikke? Lort det narko. Ja, hvis du vil have noget, der får dig til at danse i natten, så kan du stoppe en kakerlak ned i underhylderne, ikke? Det dør man heller ikke af. Men mindre man er linedanser. Eller stopper den ned i underhylderne på en rocker. Men de ting, der vokser i naturen, svampe, hamp, cannabis, økodop. Giv den gas. Fyr den af. Jamen, det er jo bevidsthedsudvidende. Økodop. Hvis ikke det havde været for bevidsthedsudvidende økodop, så er der mange ting, jeg aldrig havde tænkt over. Jeg havde for eksempel aldrig tænkt over, hvordan fanden arten overlever, når der ikke er nogen mariehaner. Jeg havde aldrig tænkt på, om en vaskebjørn også er en slags rensdyr. Og om det er der, vi får vaskeskin fra. Og hvis det er et rensdyr, hvad så med en skrubtuse? Og hvis en skrubtuse får svamp i hovedbunden, kalder den det sådan en paddehat. Jeg havde aldrig tænkt over, at køer både er noget med billiard og en dyreart. Og at billiardkøer nok er bedre end poolhajer, fordi hajerne kun kan spille swimmingpool. Jeg har aldrig tænkt over, at køer også er noget, man kan stå i, og hvis køer er lange, så er det måske, fordi de er blevet gensplejset med gravhunden. De er noget gravkøer. Jeg har aldrig tænkt på, om bolighaj bare er et andet udtryk for husdyr. Eller om en snegl nogensinde ikke er et husdyr. Er bagsvær det modsatte af fornem? Er farvand det modsatte af modermælk? Er spiseforstyrrelser det modsatte af madro? Er en ædedolk i virkeligheden bare en spisekniv med dårlige manerer? Er et pindsvin en kineser med dårlig bordskik? Hvis savannen bliver oversvømmet, bliver alle løverne så til søløver? Er en strandløv i virkeligheden bare en søløv med vandskræk? Er folk med vandskræk mere bange for at blive ramt af et vådeskud end af et almindeligt skud? Og hvis det lyner, skal skildpadder så være bange for at få tordenskjold? Hvis jeg bruger elektrisk tandbørste, skal jeg så være bange for at få stødtænder? Skal en elefants tandlæge også være uddannet elektriker? Hvis havet tør ud, bliver alle vandmændene så til landmænd? Hvis man lægger en vandmand i fryseren, bliver den så til en ismand? Hvis man gør det samme med en brandmand, kan den så kun give koldbrand? Er et fireben i virkeligheden et stærkt underudviklet tusindben? Når vampyrer skal gøre deres børn bange, fortæller de dem så solstrålehistorier. Når en slange skifter ham, hvorfor hedder det så en ham, når det egentlig er en hende? Og sidst men ikke mindst, hvis et vortesvin skal i svømmehallen, skal det så pakkes helt ind i blå plastik? Økodop. Tænk over det. Vi tager sådan en pause der. Buller er ude. Test.